sekunder og 56 100. Det er forholdsvis hurtigt. Og så skal vi også lige huske at fortælle reglerne. Det som der nu sker med de 4 finalister, det er, at man starter med nøglen op over hovedet, og så går man i gang med at skifte hjul, og den, der først sætter nøglen på jorden, er altså vinder af første præmien i den her Milwaukee-konkurrence. Skal I lige svinge lidt med armen og gøre et eller andet? Følg jer lige, tag lige nogle dybe indåndinger, følg jer godt tilpas. Er der nerver på? Nej, jeg er ikke lige skråsikker. Det er mænd alle sammen, hvorfor kunne vi ikke få en pige op? Nå, jamen på jeres pladser. Ja. Og så regner jeg med, at I lige hjælper med at tælle ned. Det hedder 3, 2, 1 og start. Er I klar? 3, 2, 1, værsgo! Sådan! Hvordan ser det ud? Ja, Morten han er godt i gang. Nøglerne. Nej, det var et problem for ham, det der. Den ene bold, den røg væk. Halleluja! Der begynder de fart på Michael Pedersen herovre. Michael ser ud til at føre lige for øjeblikket. Men så begynder han at fumle lidt med at få gevindet på, eller hvad gør han? Hvem sætter først nøglen med? Jeg kan ikke se det. Kom nu! Ser altså ud som om det er Michael, der er først på den. Milwaukee-konkurrencen her. Det er Michael! Sådan! Vinder Michael Pedersen, mine damer og herrer. Michael Pedersen! Ja, det er Lars! 23 sekunder! Og han får først på en 12 volts powerpack, som bliver overbragt her af Milwaukee-pigerne. Michael Pedersen! Michael Pedersen får 12 volts skruemaskiner og beatsets her af Milwaukee-pigerne. Og så er der tredje og fjerde præmie Milwaukee-radio til de sidste 2 finalister. Og de bliver selvfølgelig også på behørigvis afleveret af vores Milwaukee-piger. Så hurtigt kan man altså skifte et hjul. Der var muligvis et job i Texas.